I denne video vises, hvordan du kan bruge musen som pegepind ved slideshow, og hvordan du kan indstille de forskellige overgange mellem dias. Start med at gå op i Dias Show. Indstil Dias Show. Her kan man se indstillingerne for, hvordan Dias Showet vises. Diasene bliver fremført manuelt, og laserpegepinden har en rød farve. Og hvis man vil vise laserpegepinden under et Dias Show, skal du holde Ctrl nede og trykke på venstre museknap. Det ser sådan her ud. Hvis showet skal køre automatisk, kan du gå ind under overgange, og så i boksen helt ude til højre, kan man indstille her, at den skal skifte efter 7 sekunder. Det er også inde under overgange, at man beslutter, hvilken måde de forskellige dias skal afløse hinanden på. Man kan se forskellige muligheder heroppe for oven. Hvis jeg for eksempel vælger vifte, kan man se, at den kommer på den måde.